Justin Bieber, wow, vi skal til koncert. Bieber, Bieber, yeah. Jeg elsker Bieber. Oh, Bieber, Bieber, Bieber. Hey, kan man ikke godt se billetterne igen? De er der. Han er den bedste. Hele verden, og jeg skal til koncert med ham. Hvad synes du, Kar? Jeg synes, det er meget flot. Du har... du har skrevet det omvendt. Nej, hvad snakker du om? Prøv at se her. Beep. Nej, det er baglæns. Nej, det er fordi, du kigger. Du har skrevet det baglæns. Slækker du op? Nej, prøv at se her. Nej. Det starter herfra. Nej, det starter på B'et. B, han hedder Justin Bieber. Nej, ja, det ved jeg godt. Jeg ved godt. Hvad skal du se? Prøv at se her. Prøv at se. Nej, prøv at se. Kan du se der? B'et starter der. Hvad? Kan du se, der står Justin Bieber her? Bieber står med der med B. Prøv at gå over til spejlet. Prøv at se. Bieber. Se. Hvordan er det sket? Ej, det kan altså ikke passe. Hvordan kan det ske?